Når man skal pakke en gave ind, så er det rigtig vigtigt, at man har ikke et alt for stort stykke papir. Og det vil sige, at den skal gå halvt op ad siden, så ved man, at så kan det dække begge ender. Det er sådan, at det er altid en god idé at have noget tape, så at man har styr på det. Og man kan lave det fif, at man får det ind i begge sider og vipper det ned. Fordi så har man en ens linje. Og gør det igen på modsatte side. Og så får man skarpen i hjørnet. Bånd er en rigtig god detalje, som man kan give rigtig mange gode effekter med. Man kan vikle det rundt om på utallige måder for at give pakken en god og flot afslutning. Og det er altid dejligt at have en god saks, så man får klippet nogle pæne ender. Og her har jeg bare viklet den 3 gange rundt om den samme vej, binder en knude og laver en sløjfe. Og for at give den en ekstra detalje, kan man vælge at folde den på midten og klippe den. Så får man så et V. Eller man kan vælge at klippe den skår. Sådan der. Det kan være, at man skal til en anledning, hvor der kommer rigtig mange mennesker. Det kan være til et bryllup eller en barndåb. Det kan være til en reception, hvor man gerne vil vise, hvad det er for en gave, man har med. Så kan det være en rigtig god idé, at man pakker æsken ind. Og stadigvæk husk ikke at have for meget ude for enderne. Fordi at så får man så meget papir, og så kan man ikke lave nogle skarpe i hjørnet. Det kan også være, at man tænker, at den her, det er en rigtig sød ting, som man gerne vil vise. Så derfor kan det være en god idé at sætte den ovenpå. Så tænker man, hvordan holder det? Jamen, man kan putte et stykke cellofan udenomkring. Som man så gør sammen med. Og så kan man måske give den en lille blomst hernede for at pynte det. Eller det kunne være ude for haven, man har en fin gren. Og man så samler det i top, strammer det lidt til. Enten kan man vælge sit bånd direkte rundt om, men synes man det er rigtig meget at stå med alene, så kan man lige sætte et stykke tape op. Så har man lidt overskud. Det bukker man ud i siderne. Sætter et stykke tape på, lige løfter pakken op og bukker det ned under. Og det samme gør man i den anden side. Lige folder det lidt ud, sætter et stykke tape på enden og bukker det ned omkring pakken. Så vil vi gerne have et stykke bånd. Der må man godt rette lidt på sløjfen, så den ser pæn ud, når man afleverer det. Så vil vi rigtig gerne have et pænt afslutning, så der klipper man lige V. Og det nemmeste er, hvis man klipper det fra den bukkede kant og skruer ned efter. Sådan der. Så kan man pynte med endnu en blomst, hvis man synes.
at det kunne være fint. Og sådan der. Synes man, der er for meget heroppe, kan man lige tage og klippe det kort. Og den sulfat, så kan man bare hive det, så ser det ud som om, at det lige passer til. Så sådan vil det færdige resultat se ud.